Det er sindssygt. Den bevæger sig. Det er jo så mit bølge. Ja, ja, men den bevæger sig jo alligevel. Ja. Nice. Se, bedæmpe lidt derovre. Nej. Husk toiletpapir. Skal jeg nok. Altså, hvor ulækkert, du gør det herude selv. Jeg skal også skide lige. Når han gør det, kommer han helt op på en 42. Okay. Hold da kæft. Det er vildt, det der, Mads. Ni og fyrre. Ni og fyrre. Okay. Fraklip.